Velkommen til den her session om kortlægning i sociale medier. Velkommen til 7. semester på Journalisthøjskolen. Og faktisk også velkommen til jer på diplomholdet. Professionel profil i sociale medier. Og hvis der skulle være nogen, der kigger med fra diplomholdet, koncepter og workflow i sociale medier, så velkommen til jer også. Den her session kommer til at handle om den basale del af workflow i sociale medier, som vi kalder kortlægning i sociale medier. Kald det research, kald det rekognoscering. Det er det, det handler om. Hvordan finder vi samtaler? Hvordan finder vi netværk? Hvordan finder vi profiler i sociale medier? Det gør vi ved hjælp af forskellige metoder og redskaber, som hører under kortlægningsworkflowet. Jeg kommer til at vise en del på skærmen undervejs i den her session. I kan stille spørgsmål undervejs. Hvis I har en Google-login, så er I velkommen til at stille spørgsmål undervejs. I må meget gerne stemme på hinandens spørgsmål også, hvis I ser andre stille spørgsmål, der er gode, som I synes, jeg skal svare på. Jo flere stemmer et spørgsmål får undervejs, jo nemmere eller jo højere kommer det op i rækkefølgen. Og så kan jeg få sådan lidt en indikation af, hvad det er for nogle spørgsmål, I gerne vil have, jeg vælger undervejs. Så det er vigtigt for mig at sige. Når jeg nu deler skærmen, så kan det være måske lidt svært for jer at se detaljerne i det, jeg viser. Så jeg vil bare lige sige, at der er mulighed for, hvis I sådan lige går lidt på udforskning i interfacet, det er jo sådan lidt YouTube-video-agtigt, der er jo mulighed for at indstille kvaliteten af netforbindelsen, som I sidder og kigger på. Så det vil sige, er det meget utydeligt, jamen så er det måske fordi, at der automatisk er valgt en meget lav båndbredde til jer. Så der har I mulighed for at gå ind og indstille. Jeg vil ikke gå i detaljer med, hvor I gør det henne, for det er jo forskelligt, hvad enten man sidder på en Android-telefon, eller en tablet, eller på en desktop, så... Men prøv at lede lidt efter de få indstillingsmuligheder, der er. Der er også en for kvalitet. Der vil det måske være det nemmere for jer at se, når jeg deler skærm, hvis I kører op i en høj kvalitet. Det er også vigtigt for mig at sige, at de her webinarer, til jer, der ser med live, og det kan jeg se, 25 viewers, så der kommer flere til hele tiden, de er, der ser med live. I skal lige huske på, hvis I ikke allerede ved det, at I kan jo se det igen. Lige så snart det er færdigt, så kommer optagelsen til at ligge der. Så der kan I genbesøge det, enten lige efter, eller om en måned, eller om et halvt år. Det forsvinder sådan set ikke. Så alt det, vi gennemgår her, det kommer til at ligge der til jer, sådan så I kan genbesøge tingene. Lad os... må ikke bare, vi skal kaste os ud i det? Jo, jeg skal lige sige også, at alt, hvad jeg viser undervejs i det her hangout, det er noget, næsten alt i hvert fald, næsten alt, hvad jeg viser i det her hangout, det er noget, som I kan finde i det her centrale dokument, som er min materialesamling til sociale medier. Vi er frisk opdateret i går, og måske hvis I kommer undervejs med gode tips og forslag, så kommer der flere ting ind på dem. Det er et dynamisk stykke papir, som jeg bruger ikke kun til jer, men løbende. Så hvis I bookmarker materialesamlingen også, og den finder I, jeg kan lige prøve at skærmdele, den finder I herude, hvor selve webinaret, den her session har hjemme her under details, der er der et link her til materialesamlingen. Lad hellere være med at printe den ud, fordi der er masser af links i den, som er for lange til, at man kan sidde og taste dem ind. Den fungerer bedre som online dokument. Når jeg nævner det her, er det primært fordi, at jeg gerne vil, jeg gerne vil understrege, at I skal, lige tilbage her i mit hangout, øjeblik. Når jeg nævner det her, er det fordi, jeg gerne vil understrege, at I kan godt slappe af, når jeg nu kører løs lige om lidt i forskellige metoder og redskaber og sådan noget, så kan det godt komme til at opleves lidt forvirrende. Hvad var det lige, han sagde? Slap af i forhold til, at alle de tjenester, jeg nævner, de står i det her papir, I kan i ro og fred bagefter finde frem til og lige måske genkalde jer, hvad var det, han viste. Lad os bare komme i gang. Jeg vil gerne starte med et eksempel. Lad os sige, at vi har et journalistisk projekt. Vi vil dykke ned i den relativt store fiasko, som elbiler har været indtil nu i Danmark. Og som supplement til vores research, som supplement til et stykke arbejde, vi kommer til at lave over tid, der laver vi et stykke kortlægningsarbejde omkring, er der egentlig nogen netværk i sociale medier, som var værd for os at melde os ind i, eller holde øje med?
Er der nogle aktører derude, som er værd at holde øje med, eller som vi strategisk måske skulle opbygge relationer til? Er der nogle samtaler, vi gerne kunne have fordel af at melde os ind i, hvis vi skal distribuere vores journalistik, eller vi gerne vil have folk til at høre på os? Alt det vil jeg prøve at gennemgå med det eksempel, med det udgangspunkt, der hedder, hvad hedder det, der hedder elbiler. Der er, og tak til Malte, som lige skriver herude i Q&A-modulet. Lydkvaliteten bliver en anelse bedre, hvis man skifter til 720p. Det gælder for jer alle sammen, hvis I skal selvfølgelig lige passe på, fordi det kan være, at I sidder på en halvdårlig internetforbindelse, og så bliver det sådan noget hakkende noget, hvis I kører for højt op i kvalitet. Men sidder I, stoler I på, at I sidder på en god internetforbindelse, så tager bøften bare op til 720p. Det giver jer altså en noget bedre oplevelse. Og så er der så også lige den ting, som jeg egentlig gerne lige vil bringe i spil her. Jeg kan se, at der er allerede en, der har brugt det. Er der nogen af jer, der er glade for Twitter? Og kunne vi, kan man sige, udvide fællesskabsoplevelsen omkring de her webinarer her, ved at I også bruger hashtag J4DMX, så vil jeg sige, så prøver jeg også at holde øje med det undervejs, og jeg holder også øje med det efter de her sessioner er overstået på de dage, hvor vi kører webinarer, så det er I meget velkomne til at bruge os. Jeg vil kaste mig ud i noget skærmdeling, og jeg vil prøve at starte med Twitter. Vi kommer til at gennemgå både Twitter og Facebook og Instagram i forhold til kortlægningsprocesserne. Og webinaret her var en god time fra nu af. Og jeg vil kaste mig ud i noget skærmdeling og starte med noget kortlægningsarbejde omkring Twitter. Jeg ved godt, at I ikke alle sammen er rasende hårde Twitter-brugere, men det kan være, at den her session måske også kan åbne øjnene for, hvor praktisk det egentlig kan være. Så se med her, så prøver jeg at køre op på noget eksempelvisning. Jeg skal lige over i min anden browser. Den kommer her. I skulle meget gerne kunne se min browser nu, og I har mig gearet til, at jeg kan holde øje med jeres spørgsmål undervejs. Sådan der. Så er vi vist på plads. Det jeg altid gør, når jeg skal kortlægge et bestemt emne inden for, hvad hedder det, sociale medier, og når jeg starter her på Twitter, så starter jeg altid med nogle brede søgninger på selve Twitter-websitet. Jeg gør det som regel, når jeg sidder på min desktop, fordi det giver mig, det kan selvfølgelig gøres på, alt det her kan gøres på mobilen også, men det giver lidt bedre fred og ro med en kop kaffe at sidde med desktop og søge på Twitter. Jeg vil i et hvert tilfælde og i et hvert emne, der vil jeg måske lige først læse nogle artikler og finde nogle nøgleord. Det behøver jeg ikke nu her, når det drejer sig om elbiler, så starter jeg sådan set bare med en søgning på Twitter omkring elbiler. Men i alle mulige andre emner vil jeg måske typisk starte med at lige få lavet mig en liste. Enten bare huske dem, eller også få det skrevet ned på et stykke papir, en liste på en 5, 6, 7, 8 generelle ord, der dækker emnet ret godt. Og så går jeg ind og laver en Twitter-søgning, som er så bred som muligt i starten. Og det, jeg leder efter her, det er faktisk, om der skulle være, jeg leder både efter gode aktører, men jeg leder også efter, om der skulle være nogle hashtags. Men allerførst lige nogle ord omkring, hvad der er, der møder jer, når I søger på Twitter, fordi der er nogle rigtig vigtige detaljer at være opmærksom på, hvis I ikke allerede er det. Den ene, det er, at et hvert søgeresultat, man får på Twitter, det er opdelt i to faneblade, kunne man måske kalde det, to strømme. Den ene, det er topstrømmen, og den anden, det er alle strømmen. Og man får altid topstrømmen først. Og hvad betyder det? Jamen, det er noget, Twitter har indført for at, kan man sige, gøre sig selv mindre nørdet og gøre sig selv mere forståeligt. Topstrømmen indeholder indhold, som Twitter præsenterer for os, som er udvalgt af en algoritme, der giver præference til indhold, nogen har synes om. Og synes om i den her sammenhæng betyder, nogen har retweetet det, nogen har favoritet det, nogen har måske kastet sig ud i dialog omkring det, eller det kan være så simpelt som, at nogen har klikket på et tweet for lige at få det foldet ud, og måske oversat det, eller hvad ved jeg. En hver form for interaktion er med til at gøre indhold til topindhold. I forhold til herover, når man klikker over på alle, som er en rigtig væsentlig ting for jer at kunne også, at kunne huske på, at over i alle strømmen, der har vi i kronologisk orden det, som Twitter også heroppe i URL'en kalder real-time. Det er realtidsstrømmen af alle tweets i universet, der indeholder tegnene E-L-B-I-L-E-R, altså den her søgning på elbiler.
Et hvert tweet, der indeholder de her tegn, kommer bare her i alle strømmen i kronologisk rækkefølge. Real-time-strømmen. Så den er vigtigt. Hvis I leder efter noget på Twitter, og I synes, der mangler noget, så er det meget ofte, fordi I skal en tur over på alle, fordi det ikke er topindhold. Og så finde det herovre i realtidsstrømmen. Så det er den ene sorteringsmulighed. Den anden sorteringsmulighed, og jeg er med på, at de er der erfarne Twitter-brugere, for jeg er det kendt stof, men det er rigtig vigtigt, at alle er med omkring det her, fordi det er nøglen til et seriøst kortlægningsarbejde, det er, at man kan de her ting. Herover der får I af Twitter nogle udmærkede filtreringsmuligheder i forhold til jeres søgning. Hvis I klikker på personer, så får I profiler, der indeholder ordet elbiler i deres profil. Vi lige prøver at gøre det. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der hedder det. Jo, der er Dansk Elbil Alliance og Lærke Elbil og Elbil Sverige osv. Så der får I profiler, billeder inden for emnet. Udelukkende her får vi en billedstrøm om elbiler, videoer osv. Det giver sig selv nyheder, der prøver Twitter og så tager ting ud, så det kun er fra nyhedsmedier, at man får indhold her. Så er der en avanceret søgning, som I til enhver tid kan klikke over på. Og den er jo rigtig god at kunne, fordi der kan man så, kan man sige, lidt upraktisk gentage sin søgning, og så måske sige, jeg vil kun have den her søgning på dansk, fordi elbiler er formentlig stort på de andre nationale sprog, eller skandinaviske sprog også. Så der får vi så over under avanceret, der får vi den sorteret i, at det kun er en strøm, der indeholder danske tweets. Jeg kan godt selv lide, det er måske lidt nørdet, men jeg har for længst vendt mig til, jeg gør lige min skærm lidt større. Jeg har for længst vendt mig til at kunne det her lille filtreringstrik, som i øvrigt står i det her handout-dokument også. LANG:DA, Danish Language. Jeg har for længst lært mig lige at søge på elbiler, og så LANG:DA, for hurtigt at få det sorteret på dansk, hvis det skulle være et issue. Hvis man søger på et ord, der også er vældig populært på portugisisk, eller hvad ved jeg. Men I kan både lære det, eller I kan stole på, eller følge trykket ved, at det også findes ned under avanceret søgning, hvor man kan tilvælge det her, den her mulighed for sprogfiltrering. Men lad os lige prøve at blive lidt ved strømmen her, og så bladrer der nedad. Det jeg så gør i min kortlægningsproces, det er, at jeg som oftest, hvis der er tale om et lidt mere, altså hvis det ikke er bare noget, Christian sidder og gør privat, så åbner jeg som oftest et dokument, en notesblok, eller hvad ved jeg, ved siden af på computeren, hvor jeg skriver ned, hvad jeg støder på af hashtags undervejs. Og arbejder man i team sammen omkring et projekt, jamen, så giver det jo enormt god mening at bruge Google Doc eller Microsofts nye sky Word-version. Et eller andet, man kan være fælles omkring som dokument, som man kan dele ud blandt teamet, som så andre kan have glæde af den her research. Og i det her dokument, der oplister jeg hashtags og profiler. Og lad os lige prøve at bladre ned igennem for at se, når folk snakker om elbiler, er der så nogle gængse hashtags i spil her. Ja, der kommer et tweet her, hvor der er et hashtag, som er mere sådan et statement, tror jeg, end det er en samtale på sociale medier, afklaring nu. Nok et hint til, at det går op hammeren til med elbiler i Danmark. Og det er så, kan man sige, nogle af lobbyisterne omkring emnet her, der har det statement. Men ellers så bruger de hashtag DKPol og hashtag DKGreen, så det vil jeg hurtigt, eller ikke hurtigt, men det vil jeg notere mig her, at det er de hashtags, som jeg støder på undervejs, DKPol. Så det vil sige, folk, der taler om elbiler, de bruger altså de her hashtags. Jeg leder videre. Follow Friday, det er nyheder, DKGreen, der var den igen. Bare hashtag green. Herpå må være stort internationalt og fyldt med indhold. Geneva Motor Show. Måske meget sjovt lige at få med på listen her også. Heller om i starten at være så bred som muligt i sin metodik. Vi kører lige videre dernede her. Der var hashtag elbil. Og hashtag fdel.dk. Kan du vide, hvad fdel.dk er? Det er der måske nogen af jer, der ved. Kunne ikke lige sige til, hvis I kender det. Hashtag elbil. Meget interessant. Så altså ikke hashtag elbiler, men hashtag elbil. Hashtag har jo tendens til at blive populære, hvis de er korte, så det giver god mening, at der er nogen, der bruger hashtag elbil i forhold til hashtag elbiler. Nu behøver jeg ikke, I har fanget den.
Det er simpelthen min... der var lige en mere hernede, den skal vi have med os. Prøv at se, hashtag DKTRP. Den støtter jeg på forleden også. Jeg tror, det står for transport. Nogle gange kan det godt være en lille smule svært at finde ud af, hvad et hashtag egentlig indebærer. Som sagt, skulle der være nogen af jer, der kender hashtag FDMDK, så giv mig lige et præg. Jeg kigger lige herover i vores Q&A-bjælke, om der er nogen, der har sagt noget endnu. Nej, det er der ikke. Så vi fortsætter. Så nu har vi fået en del hashtags herind på listen. 7 stykker, som begynder at give mig en indikation af, at når folk snakker om elbiler på sociale medier, i det her tilfælde Twitter, så er der en række hashtags i brug. Det næste, jeg gør, det er, at jeg begynder... Nu speeder jeg sådan processen lidt op, fordi det kan jo tage længere tid det her, og det skal gøres grundigere. Men det næste, jeg gør, det er sådan lidt afhængig af, om hvad rækkefølge man gør, men jeg vil typisk også begynde at lede efter profiler, men lad os lige vente lidt med den. Det næste, jeg typisk gør i processen, det er, at jeg begynder at undersøge de forskellige hashtags. Dels vil jeg nok klikke på FDM.dk, lad os lige gøre det med det samme. Det der sker, fordi jeg der ikke er erfarne Twitter-brugere, det er, at når jeg klikker på et hashtag, så får jeg reelt bare en søgning på Twitter efter de her tegn, hashtag-tegn FDMDK. Og så får jeg en strøm her, som jeg for det første, hvis jeg klikker over i alle, lige først rutinemæssigt kigger jeg på datoerne. 9. marts, 5. marts, 5. marts. Og så holder jeg lige øje med, hvad er det egentlig for nogle mennesker? Det er meget Bjørn Goske, og det er meget Frank Wilhelmsen, som sådan set bruger det her hashtag. Så det vil sige, her er nogle mennesker, som jo, man i og for sig, Bjørn Goske fra Ingeniøren, det vil være super nemt lige at sende ham et tweet, og så spørge Bjørn, eller måske en e-mail, hvis jeg kan finde hans mail, kunne du ikke lige sige mig, hvad FDMDK-hashtagget egentlig står for? Så jeg er sikker på, at Bjørn Goske, som jeg ikke kender, vil være generøs nok til lige at sætte mig ind i, hvad står der egentlig bag det her. Men det jeg gør med udgangspunkt i min liste her, det er, at jeg løfter nogen af dem. Lad os prøve at tage de her to her, elbil og DKTRP. Dem løfter jeg over i et redskab, som jeg er vældig glad for, der hedder Topsy.com. Det er en social søgemaskine, som Apple købte for godt et år siden. Og inde på topsy.com, på den her sociale søgemaskine, der kan man slå hashtags op. Hvis vi for eksempel tager hashtag elbil, og så slår det op her på Topsy, så får vi med det samme her en nedbrydning på Topsy af brugen af det hashtag. Hovsa, skal vi vise her, sådan der. Hopper lige over i hangoutet for at se, om der er nogen, der skulle... Hashtag F, Alexander, hashtag FDL, Forenede Danske Elbilister. Super, tak Alexander. Forenede Danske Elbilister. Så der har vi altså, lad os prøve at tage den i stedet for. Hashtag FDL. Den er der, FDL.dk, var det den hed? Ikke ruder rundt her. FDL.dk hedder sitet. Og fdel.dk hedder hashtagget. Så der kan man se, at det er et hashtag, som er i spil, men det er i sin vorden, det er meget spædt hashtag. Det er kun blevet brugt 7 gange, kan vi se her på Topsy, i de sidste 30 dage. Hvorimod, hvis vi tager i vores kortlægningsproces her, hvis vi tager hashtag elbil, så kan vi se, at det er brugt 843 gange i de sidste 30 dage, så det er et noget stærkere hashtag. Vi tager også lige et mere her på listen. DK Pol kender I måske. De fleste af jer vil kende det. Det er Danmarks mest brugte hashtag. Og så er der DK Green, som er det hashtag, hvor man diskuterer generelt set miljøpolitik. Ja, jeg hopper lige over i Topsy igen, og så lad os lige prøve at tjekke. Til fordel fra elbil, som er 843, og formentlig ret meget på norsk og svensk også. Hvad er så DK Pol, som er dansk politik? Jamen det er så både brugt 58.000 gange inden for de sidste 30 dage, så det er en rigtig, rigtig, rigtig stærk, hvad kan vi kalde det, samtale i sociale medier. 11.321 tweets bare inden for de sidste 7 døgn. Og lad os prøve at tage DK Green også, sådan der. 2.500 tweets, pænt stærkt hashtag efter danske forhold, samtale omkring miljø i Danmark. Så når man snakker
og videndeler, og når man snakker elbiler på Twitter, så er det altså de her større samtaler, som er i spil. Jeg kan rigtig godt lide også det her faneblad på topsy.com. Jeg har understreget det i vores centrale handout også. Det er fanebladet Social Analytics, som giver mig en visualisering af forskellige typer hashtag, og også forskellige typer bare plain søgninger. I det ene felt her, der prøver at søge på ordet elbiler, for at se og bede Topsy om at fortælle mig, hvor tit bliver ordet elbiler brugt på Twitter. Det gør det. Det er det blevet 297 gange inden for den sidste måned. Hashtag elbil. 843 gange. Jeg ser den blå kurve her. Og lad os lige tage DK Green her. Visualiseret. Hvor I kan se her, at det kører i bølger. Men i sine perioder, afhængig af den nationale nyhedsdagsorden, så er DK Green en markant stærkere samtale i sociale medier end de to andre her med 2460 forekomster inden for den seneste måned. Så topsy.com Social Analytics fanebladet vil jeg meget opfordre jer til at bruge som redskab i den her fase, hvor I, hvor I kortlægger. Og vi hopper lige herover i billedet igen. Udmærket spørgsmål kommer her fra Sebastian om den her fremgangsmåde primært rettet mod Twitter og ikke Instagram. Jeg kommer til Instagram, men lige præcis Topsy Analytics og de her ret hårde og meget interessante research ting, de findes ikke endnu, i hvert fald i gratis form på Instagram. De findes der i nogle ret dyrt betalte tjenester, men på Twitter, som jo har været i gamet i langt flere år, og der er langt flere firmaer rundt omkring i verden, der forsøger at tjene penge på, at vi lærer at forstå og filtrere informationsstrømmen på Twitter, der er der meget bedre redskaber til den her slags ting. Så til dit spørgsmål, Sebastian, så er det primært Twitter, vi kan den her slags rare research ting. Det jeg vil sige omkring det her med hashtag og det her med at få afkodet, er der nogle samtaler omkring sociale medier. Det kræver, at man har en god fornemmelse på ryggraden af, hvad et hashtag egentlig er. Det ved jeg godt, at de fleste har, men jeg ved også godt, at det ikke er alle, der er fuldstændig skarpe på, hvad det egentlig er. Så jeg har lige lavet en tegning her på tavlen. Efter bedste evne. Vi er nødt til lige at se på, hvad det betyder, og hvad værdien i at lede efter de her hashtags i jeres kortlægningsfase. Altså, hvorfor skal I overhovedet det? Hvorfor giver det her værdi for jer? Som jeg startede med at sige, så årsagen til, at vi overhovedet kortlægger, hvad der foregår i sociale medier, det er jo for at supplere og styrke vores journalistik, og supplere og styrke vores egen mulighed for at agere inden for et bestemt emnefelt. Enten i forhold til research, eller opbygge relationer, eller få distribueret vores varer, eller selv på det personlige plan bare følge noget, som interesserer, som vi er engageret omkring. Og når de her hashtags er interessante, så er det jo for det første, fordi I skulle meget gerne op til at have et workflow, hvor det bliver nemt for jer lige at gå på Twitter og følge samtalen omkring et emne i forhold til at holde orienteret omkring det her emne. Nogle gange så er det i realtid, og det er nyheder, og andre gange så er det bare fordi I interesserer jer vanvittigt meget for, hvad ved jeg, vinylplader, eller whisky, eller Premier League fodbold, en obskur klub, eller hvad ved jeg, der altid er ved at rykke ned, eller er rykket ned, men er på vej op igen, og så ligger der hashtags og samtaler omkring det. Altså, det med at få fundet frem til det rigtige hashtag, det hjælper jer til at få lyttet rigtigt på sociale medier, og dermed også få mere værdi ud af sociale medier. Den her tegning, hvad den illustrerer, det er, når I skal begynde at sige noget på sociale medier, det vil sige, I skal begynde at tappe ned i distributionspotentialet, for eksempel, eller at bygge netværk og relationer via sociale medier til det, jeg kalder targeted connections, altså målrettede forbindelser. Det kan være lobbyister, eller eksperter, eller kilder, eller cases, som I faktisk gerne vil have opbygget en vis form for professionel relation til. Så begynder det at blive væsentligt for jer, når I siger noget på Twitter i det her tilfælde, men også på Instagram i meget høj grad, at I har en god ryggradsforståelse af, hvad det er, hashtagget gør for jer. Lad os sige, her står en af os på Instagram eller på Twitter. Vi har på vores egen konto 147 følgere. Pænt i forhold til 0, men ikke så mange i forhold til Kåre Sørensen,
en af Danmarks journalister, en af de journalister i Danmark med flest followers, jeg tror 25.000 eller sådan noget. Så der er det ikke Big Leagues, men det modsatte, 147 følgere. Den her person sender et tweet ud, det ses potentielt af 147 følgere. Nu er det sådan, at et tweet har en gennemsnitlig levetid på 18 minutter. Så efter 18 minutter, hvis ikke de 147 følgere alle sammen har stirret, fixeret på deres Twitter feed, så er der en meget høj sandsynlighed for, at mange af de 147, de slet ikke ser det her tweet efter 18 minutter. Så lad os sige, at 50 af de 147 følgere rent faktisk ser det her tweet, vi sender ud. Ikke så mange mennesker. Hvis vi inkluderer for eksempel hashtag DKGreen, lad os nu sige, at det her tweet handler om elbiler, og vi sender det her ud, vi vil rigtig gerne have flere mennesker i verden ser det, så inkluderer vi hashtag DKGreen. Så udvider vi med det samme kredsen. Jeg beklager, at det kom til at ligne en bagtasten, men det, jeg har forsøgt at tegne her, det er en større kreds af øjne. Fordi der, lad os sige, der måske er 10.000 mennesker i Danmark, der jævnligt holder øje med hashtag DKGreen, fordi de er passionerede omkring stoffet, fordi de er lobbyister, fordi de er politikere, fordi de er journalister, eller hvad de nu er, eller fordi de er skoleelever, eller forskere, eller alt muligt. Der er måske 10.000 mennesker i Danmark, der jævnligt holder øje på DKGreen, og pludselig har I fået 10.000 potentielle følgere i stedet for 147 potentielle følgere. Det er den situation, I er i, når I skal til, og kan man sige, at ud og bygge netværk, eller ud og gøre jeres journalistik synlig for flere mennesker, end dem I selv har i jeres netværk. Og det samme gør sig sådan set gældende på alle sociale medienetværk, at vi skal lede efter teknikker til at få et større publikum på. Men sagde før, de er, der er hårde Twitter-brugere, er godt klar over det her. Det ved jeg godt. Men det er bare min oplevelse, at der er rigtig mange mennesker, både uddannede derude, men faktisk også studerende her, som endnu ikke har fået det ind i kan man sige, den journalistiske proces, de her ting her, som ikke helt er opmærksom på det ret stærke potentiale, der ligger i forståelsen af hashtags. Så nok om det. Er der nogen af jer i øvrigt, der bruger vores hashtag her? Ja, det kan jeg se. 1, 2, 3, 4, 5 stykker nu har brugt hashtag JM4, det er MX. Gruppe 12 napper emnet elbiler til semesterprojektet. Stærk gruppe 12. Det er et godt emne. Der er masser af stof. Good thinking. Og nogle genveje her undervejs i webinaret. Vi hopper tilbage til elbiler, og så jeg deler lige min skærm igen, og så vil jeg prøve lige at vise nogle lidt flere teknikker omkring researchen af det her. Det var Topsy, og vi bringer lige et par gode redskaber, tjenester i spil mere. Kender I den, der hedder overskrift.dk? Overskrift.dk, hvad siger danskerne om, har eksisteret i mange år, drives af Stefan Bøge Rasmussen, tror jeg, 921 på Twitter, rigtig, rigtig god ressource at følge. Han er generøs omkring sin viden omkring det her, han har lavet overvågning i sociale medier i overvis, og er manden sammen med en kollega omkring tjenesten overskrift.dk. Hvis vi søger på ordet elbiler på overskrift.dk, så får vi nogle hits, blive kunder og se flere resultater. Desværre er det blevet en betalt tjeneste. Sætter vi et hashtag på, hashtag elbil, bliver det lidt mere interessant. Ja. Så får vi her på dansk et indblik i lidt grafik. Jeg kan se, ja, det kan jeg faktisk se, at de har lukket endnu mere ned for det siden sidst. I kan prøve en gratis version i overskrift i en kort periode, uden at I skal betale noget. Og i en researchfase, så var det måske en måde, hvor det også var okay som studerende lige at bruge det i gratis versionen. Og så er der måske mulighed for, i de medier, I kommer til at arbejde på, eller allerede arbejder på, at der er mulighed for at låne abonnementet, eller få et abonnement på overskrift.dk. Det er en rigtig, rigtig stærk tjeneste. Og der kan I se her, at i deres algoritme, så er der 262 forekomster af det her, den her graf inden for den seneste måned. Jeg kan godt se, at det måske er en smule mindre, vi prøver lige at søge her på Viborg, måske en smule mindre interessant for jer, end det har været indtil for nylig, nu hvor det er lukket så meget ned. Men hvor med alting er, nu er det nævnt, overskrift.dk, det er også en ressource, I kan bruge. Vi har, tror jeg, hurtigt hastigt går videre til noget, som måske er lidt mere interessant. Det næste, jeg typisk ville lede efter her i mit workflow, det var
Det var profiler, som var interessante at følge. Lad os lige prøve at gå tilbage her til elbil. Så sorterer den i dan på dansk med lang kolon DA, og så går over her i alle. Og så lige prøve at se, hvad er der egentlig af spillere, som bruger den her samtale, som melder sig ind her. Jamen, der er FDM. Og hvis jeg nu, kan man sige, var gruppe 12, som i spøj går jeg ud fra, det er. Måske ikke i spøj. Hvis jeg nu var i gruppe 12, lad os nu sige, at I napper emnet elbiler, eller nogen af os gør det, så vil jeg begynde at lede efter interessante kilder og følge interessante aktører her. Jeg kalder dem nogle gange inden for det her felt, kalder dem influencers inden for den her samtale. Altså folk, der har vægt, folk, der videndeler meget, eller folk, der har mange followers. Dem vil jeg notere mig, og så vil jeg skrive dem ind her i mit dokument, her under profiler, så vil jeg skrive listen over profiler, som er interessante. Men jeg vil lige prøve at vise jer nogle redskaber til, ud over den manuelle metode her, at finde nogle redskaber. For eksempel, så vil jeg til enhver tid gå ind og så sige, okay, FDM's profil, lad os lige tjekke, hvem følger de egentlig? Fordi de mennesker, der sidder i organisationen FDM og driver deres, i øvrigt ret aktive Twitter-profil, de har taget nogle valg i forhold til, at der er nogle aktører derude for dem, som er interessante at følge. Så jeg vil til enhver tid lige gå ind og se, hvem følger interessante aktører i den her strøm, og så se, om der var noget, der var interessant for mig her. Teen driving tips, teen drivers, auto crashes kill more than 15, og så videre. Jyske Vestkysten, TV Syd, meget af det er medier, som de følger, det er måske knap så interessant. Men det kunne godt være, at der var nogle journalister i Danmark, man kunne finde på den måde her, som interesserer sig lige præcis for det her. Eller der var nogle aktører inden for bilisme, som også var interessante inden for den måde her. Så det var en måde, at jeg lige ville gå på jagt efter det på. En anden måde, det var at bruge et redskab. Et af de redskaber, som jeg er glad for, som har skiftet navn fra Just Unfollow til Crowdfire, vil jeg prøve at vise her. Det står på listen, og så I kan bare kigge med her, og så kan I vende tilbage til det, når I lige bladrer i materialesamlingen. Det, som Crowdfire gør for mig, den skal lige tænke lidt. Man logger ind på Crowdfire gratis, og man skal give den, man skal logge ind med sin Twitter-konto, og lige sige ja til, at den må tilgå ens Twitter-konto. Det kan man roligt gøre. Når man så har gjort det, så kan den tilgå og decifrere alt, hvad der er omkring Christians Twitter-konto. Og så giver den mig den her liste, som sådan set er interessant, og som jeg synes er et nyttigt redskab. Det er lidt nørdet, og det er i og for sig et ekspertredskab, men der ligger ting i det her, og I skal ikke tage fejl af, at når folk ude i branchen siger, ja, vi skal have folk, der kan sociale medier, så noget af det, som folk, der ikke måske chefer i mediebranchen, ingen nævnt, ingen fornærmet, som måske ikke selv er fuldstændig skarpe på sociale medier, noget af det, de mener, det er, folk, der kan finde ud af, for eksempel at slå op på Crowdfire, efter det, der hedder Keyword Follow. Prøv at se med her, hvis jeg klikker på Keyword Follow, så kan jeg her skrive elbil, hashtag elbil, og så lave en søgning. Og så får jeg med Crowdfires algoritme en liste her over brugere derude, som de ranglister efter vægt inden for det her hashtag, det vil sige folk, der bruger det ofte, og folk, der selv har mange followers, og som mange selv interagerer med. Så her får jeg i og for sig foræret en sorteret liste over influencers inden for hashtag elbil, eller for eksempel hashtag DK Green. Sådan der. Der får jeg så Selina Juhl, hvem er det nu? Det er jo, når jeg stop spilder mad. Så hun er åbenbart aktiv på hashtag DK Green. Projektchef i Forbrugerrådet Tænk, Claus Jørgensen, kommunikationsansvarlig i plastindustrien, kan se det alle lobbyisterne, kontorchef i KL Teknik og Miljø, osv. osv. Journalistik og EU-studerende, Mathilde Nordenlund. Folk, der er aktive, folk og organisationer, aktører og politikere, som er aktive inden for DK Green. Og jeg kan stille og roligt her med Crowdfire-redskabet sidde her, hvis jeg skulle have lyst til at følge nogen af dem og klikke på den grønne knap her. Så følger jeg dem. Eller jeg kan lægge dem på en liste. Add to list. Hvis jeg nu ville lave en Twitter-liste,
og så samle de her ressourcer. Jeg skal vende tilbage til, hvordan man laver sådan nogle lister. Men hvis jeg nu vil lave sådan en liste, så kan jeg direkte inden for Crowdfire sidde her og plukke interessante aktører inden for den her samtale direkte over og enten følge dem, eller lægge dem på en liste, som jeg så kan dele med mine teammembers. Så det vil for mig være en typisk måde at skyde genvej. Det vil for mig, typisk være en måde at skyde genvej til at få fundet mig en liste over interessante profiler at følge, ud over den manuelle måde at bare lede her efter, hvem siger egentlig noget inden for hashtag elbil i Danmark. Vi kan se her, at den gode Bjørn Godske, journalist på Ingeniøren, han er rigtig, rigtig aktiv på det felt, så han var måske en meget god en at følge og bygge relationer til. Og så er der her en, der hedder Martin M. Thomsen, som i sin Twitter, i sit Twitter-handle kalder sig elbilkonsulent, som også er aktiv, og forskellige andre her. Jeg vil jo til enhver tid gå ind så og vurdere de enkelte profiler, klik på dem, vurdere dem, verificere dem. Er de dem, de siger, de er? Kan jeg se på deres strøm, Martin Kiefer, hvem er han? Jamen, jeg vil typisk klikke ind for hans strøm, og så gå ind og vurdere, er det her egentlig en, der jævnligt videndeler noget, som jeg inden for det her tænkte, valgte emne elbiler, er han en, der er det en stemme, som jeg ville kunne få værdi af at følge? Og så vil jeg her afgøre, om jeg enten skulle følge Martin, eller om han skulle proppes på en liste af ressourcer her. Så det vil typisk være en af de måder, hvorpå at jeg, lavede min research. Nu får jeg lige et redskab mere, inden vi sådan lige skifter lidt gear. Og det er et redskab, som jeg har været glad for i lang tid. Det hedder Follower Wonk. Måske er der nogen af jer, der kender dem. Og der kunne vi måske tage sådan en fyr, som... han har ikke mange followers, den gode Jan Bjørn Godske. Skal vi se, om vi kan finde... Lad os prøve at tage Dansk Elbil Alliance. De har 310 followers. Hvis nu tager Elbil Alliancen her, og så løfter den med over på redskabet Follower Wonk. Så prøv at se, hvad man kan der. Lige for at, at understrege, hvad der foregår her. Jamen, vi er stadigvæk i kortlægningsfasen, og vi er, kan man sige, i den del af kortlægningsfasen, hvor det handler om at lave research i forhold til lige præcis de aktører, der er inden for de her samtaler, og vi er stadigvæk kun på Twitter. Vi skal nok komme videre til andre sociale medieplatformer også. Men prøv at se her, hvad man for eksempel, hvis man går ind på followerwonk.com og så logger ind med sin Twitter-konto, klikker på Analyze, og så her skriver Elbil Alliancen, en af de hed, og så siger Analyze users that they follow, eller Analyze their followers. Lad os prøve at se, lad os prøve at analysere Elbil Alliancens followers med Follower Wonk. Hæng lige på et par sekunder, mens den genererer rapporten. Jeg kan lige hoppe over her og se, om der skulle være kommet nogle spørgsmål, mens vi lige venter. Kasper spørger, hvad er de små grønne knappenåle under videoen? Gør det ondt, hvis man trykker på dem? Ja, du får faktisk et lille stød. Hvis du bruger mus, får du stød i hænderne. Du skal passe virkelig meget på. Nej, de her små grønne knappenåle under videoen, der kan du tilkendegive, om du synes, det bare spiller det her, eller om det egentlig går for langsomt, eller om jeg siger noget vrøvl, eller om du er utilfreds. Det er en måde for mig efterfølgende eller undervejs at se på, faktisk primært efterfølgende. Er der pludselig et sted i den her video, hvor der opstår 5, 6, 7, 8 mennesker, der har klikket på den røde knap, så er det en måde for mig at lige vende tilbage og sige, var det her ikke så godt, eller gik det for langsomt, eller er formen, fungerer den ikke her? Så Kasper, det er det, der sker her. Vi kan lige tage et spørgsmål mere. Christian Friis spørger, og jeg kan lige gå i billedet i stedet for, Christian Friis spørger, at hvis han laver et tweet om for eksempel chokoladeis, og man kan snyde sig til flere følgere og retweets ved at hashtag den med DK Pol eller DK Green. Ja og nej. Altså, hvis din profil er interessant, så skal der da nok være ud af de mange tusind mennesker, der følger hashtag DK Pol, så skal der så nok være nogle enkelte, der tjekker din profil ud, for at se, om du skulle være interessant. Men det, der generelt sker, når man melder sig ind i en samtale og går off topic, jamen det er, at man bliver ignoreret. Fordi det er jo ikke særlig interessant at snakke om chokoladeis, når folk snakker om DK Pol. Så hvis du lige umiddelbart ser meget interessant ud i profilen, så kan du måske få nogle enkelte til at kigge på dig, men ellers vil langt de fleste
De vil bare lade dig flyde forbi strømmen, og måske i virkeligheden vil du også generere lidt irritation over, at du møver dig ind. Det er der jo brands, der er til at gøre, som ikke måske helt har fattet, hvordan sociale medier virker, og som forsøger at være meget kommercielt tænkende og sige ting under DK Pol, som er ekstremt kommercielt tænkte. Det kan meget vel generere noget irritation. Og det får mig egentlig til at få lyst til lige at vise jer nogle slides. Nu ved jeg godt, at jeg var lige ved at generere rapport over på FollowerWomp. Det kan vi som godt tåle med lige at vente med at se resultatet af. Lad os lige tage den her nu. Den vil jeg have vist bagefter, men når du nu spørger... ja. Lige dele skærm ordentligt. Det fik jeg ikke gjort ordentligt. Sådan der. I skulle meget gerne kunne se et slide nu. Et lidt noller billede af en dansk frokostkantine. Når du nu spørger, om man ikke bare kan melde sig ind i samtalen i #DKPol og så få nogle, og så få eksponeret sig selv, selvom det handler om chokoladeis. Det som I skal gøre klart, det er, at sociale medier i meget høj grad minder om snakken omkring bordene i en dansk kantine, eller en kantine på en dansk arbejdsplads omkring frokosttid. Jeg kan godt lide at bruge det her billede af kantinesnakken og omkring bordene som billede på, hvad sociale medier egentlig er. Fordi det vi gør, når vi sidder på arbejdspladsen i kantinen, det er, jamen vi sidder og snakker om alt muligt. Og det gør vi jo også på sociale medier. Nogle gange så snakker vi om vores ferieplaner, og andre gange så snakker vi om, hvis vi har børn, om vores børns skolegang, eller hvad ved jeg. Eller vi snakker måske ved et andet bord omkring et eller andet emne, der er, hvad hedder det, der dominerer nyhedsdagsordenen. For eksempel Apple, der her for nylig investerede milliarder i Danmark. Det er der også nogen, der sidder omkring bord og snakker om. Det vi snakker om, når vi snakker om hashtags, eller om grupper på Facebook, eller om Facebook-sider, det er, så er vi i gang omkring et bord med at snakke om noget særligt. Og det, som kortlægningsfasen gør for os her, at kortlægningsfasen hjælper os til, når vi nu kommer ind i en af de her blå døre, og afgør, hvor skal vi placere os hen i kantinen, måske lidt strategisk valg, hvor har vi lyst til at sidde hen, hvor snakker de om noget, der giver mening for vores journalistik. Kortlægningsfasen hjælper os til at få afklaret, hvad for et bord vil egentlig være godt og praktisk for os at sætte os ved. Og hvis vi sætter os omkring bordet, hvor man snakker DK Pol, og begynder at sidde og snakke stolper op og stolper ned omkring chokoladeis, jamen jeg ved ikke, hvad I tænker. De andre er lige i gang med en samtale her. Hey, makker, hvad foregår der? Det er ikke særlig fedt. Så det vil egentlig være min måde at svare på det spørgsmål på, men også lige samtidig få sagt noget væsentligt omkring det med at få kortlagt sin aktivitet i sociale medier. Det er så sindssygt vigtigt at få gjort, fordi I kan slet ikke se billedet. Er det nu, eller har I slet ikke set det? Prøv lige at give mig et præg mere. Har I overhovedet ikke set mine slides? Eller kom det til sidst? Giv mig lige et præg en af jer her i spørgefeltet. Pinligt, hvis I ikke har set det, så har jeg bare siddet og snakket til kameraet, men så skal I nok få det at se. Giv mig lige et præg en af jer i spørgefeltet. Kom de her slides, eller kom de aldrig? Let me know. Jeg bladrer lige her. Guys, girls, fortæl mig lige her i spørgefeltene, så I aldrig mine kantineslides? Ellers vil jeg nødt til lige at vise jer dem. Nå, anyways. Jeg forudsætter, at jeg til sidst fik det til at virke, og I fik de her slides at se. Lad os lige prøve at se her. Om nogen af jer siger noget. Nej, det gør I så ikke. Okay, fair nok. Jeg håber, hvis I overhovedet ikke har set billedet, så viste jeg et billede af en kantine, hvor der sad nogle folk omkring. Nogle bord og snakke. Jeg håber, I fangede mine pointer omkring det. Nej, det jeg ville sige omkring det var, at hvis ikke I får lavet det her kortlægning, hvis I ikke finder ud af, hvad der er af samtaler derude, så risikerer vi jo som journalister og som professionelle at dumme os enormt meget og opføre os åndssvagt i sociale medier. Vi risikerer måske, det gør ikke så meget skade andet end os selv. Okay, I så slet ikke nogen slides. Okay, jeg skal lige vise jer dem bagefter. Ingen kantine. Nu snakker jeg lige færdig, så viser jeg kantinen. Det der sker, hvis vi ikke får kortlagt, og hvis vi ikke får fundet frem til de her ting, så vi kan skade os selv ved, at vi ikke får større publikum, jævnfør min tegning fra før. Vi kan også dumme os og fremstå pinlige, som nogen, der ikke har fattet noget som helst,
ved at vi begynder at snakke om ting på sociale medier, som andre måske i årevis har et rigtig stærkt community omkring. Vi opdager det bare slet ikke, for vi har ikke lavet vores kortlægningsfase. Det er egentlig det, der er på spil her. Okay, tak Philip. Vi så ikke kantineslides udopstegn. Nu får I dem altså lige at se, fordi det er der for fjollet. Jeg vil lige vise de her kantineslides. Det, jeg havde møjsommeligt havde lavet her, det var nogle slides, som ser sådan her ud. Det er sjællandske, hvis nogen af jer har været i praktik på sjællandske medier, så er en af deres arbejdspladsers kantine. Der sidder nogle folk her og snakker om forskellige ting og sager. De sidder og snakker ved bordene, og jeg bruger det som billede for det, der foregår ved sociale medier. Ved et bord sidder vi og snakker lektiecafé, ved et andet bord sidder vi og snakker om, hvor skal vi hen på ferie i påsken, og ved et andet bord sidder folk her og snakker om Apples investering i Viborg. Og ved nogle af bordene er de så avancerede, de bruger hashtags. Ved andre af bordene, der sidder de bare og snakker. De gør det måske på Facebook eller på Instagram eller hvad ved jeg. Så hele den her kortlægningsøvelse, som vi laver her, skal sådan set hjælpe jer til at få fundet ud af med jeres projekt i de kommende uger, hvad for et bord skal I sidde ved? Det var der, vi var. Jeg går lige videre, fordi vi skal lige have gjort den her med follower wonk færdig. Så prøv lige at kigge med her. Det vi gjorde før, det var, at jeg lavede under follower wonk. Jeg var i gang med den her proces omkring det med at få kortlagt aktører, som er interessante, potentielt interessante for os. Og der vil jeg så lige vise et andet redskab. Før viste jeg crowdfire, nu vil jeg prøve at vise det, der hedder follower wonk, som kan nogle interessante ting omkring det med at hjælpe os til at få analyseret de forskellige aktører. Det er en del, som I kan, I kan afgøre med jer selv, om jeres research-fase vil vinde ved, at I går så meget ned i detaljen her. Nogle gange ved den det faktisk. Men lad os prøve at gå ind og se, hvad follower wonk kan fortælle os omkring, hvem følger Elbil-alliancen så? Fordi jeg gætter på, at de har taget nogle strategiske valg omkring, hvem de følger. Andre rare ting, man får med i købet her, det er: This chart breaks down the hourly Twitter activity of elbilbranchens followers. Så der kan vi altså se, at om formiddagen, hen over middag, ude på eftermiddagen, også noget om aftenen, der er de mennesker, der har valgt at følge Elbilalliancen, der er de mest aktive. Det er jo rar viden for Elbilalliancen selv, og som sidebemærkning kan I så også her regne ud, at follower wonk er et udmærket og nyttigt redskab til jer, hvis I opbygger en tilstedeværelse på Twitter, og I rent faktisk vil sende nogle tweets ud, som skal give jer mere publikum, som skal hjælpe jer med at opbygge alliancer, så kan I med et redskab som follower wonk ved at analysere jeres egen profil få input omkring, hvornår på døgnet er de mennesker, som I har rakt ud til jer, som I følger, faktisk mest lydhøre. Så det er en ting, man får at vide her. En anden ting, som nu bladrer vi lige ned forbi, det er, at man får også brudt ned, hvad er det egentlig for nogle ord, der ofte bruges af de mennesker, der følger Elbil-alliancen. Jamen det er for eksempel DK Green og DK Pool, og så nogle forskellige nøgleord her, Sustainability for eksempel. Location Word Cloud of Elbil-alliancen, klart mest København. Social Authority Scores of Elbil-alliancens followers. Så der er seks followers, som følger Elbil-alliancen, som har en relativt høj Social Authority ifølge follower wonks algoritme. Og hvis jeg klikker på den, så er der sådan set mulighed for her at finde nogle potentielle andre profiler, som er interesseret i det her emnefelt, som har en meget høj Social Authority ud fra follower wonks algoritme. Og hvad taler jeg om her? Jamen, follower wonk analyserer for eksempel ud fra mandag morgen, hvis vi ser det. Jamen så er mandag morgen nævnt her, fordi vi kan så se her, at mandag morgen følger Elbil-alliancen, og de er blandt de profiler, der følger Elbil-alliancen, som har størst vægt inden for sociale medier. Og jeres, kan man sige, langsigtede og strategiske tænkning omkring jeres projekt, der skal I jo tage stilling til i kortlægningsfasen i jeres dokument over profiler. Og I så måske her skriver mandag morgen på listen, I skriver Elbil-alliancen. Der skal I jo tage stilling til, at det her, er der egentlig nogen af dem, så holder I et møde i gruppen. Er der nogen af dem, hvis I har en fælles emnebestemt Twitter-profil, eller hvis I bare selv personligt, er der nogen af de her, der strategisk set vil have værdi for vores projekt, at vi er rakt ud til
Og vi håber, at de følger os tilbage. Fordi vi har inde på FollowerWonk, der har vi regnet ud, at fordi de følger Elbilalliancen, jamen så har de en interesse inden for det her emnefelt. Så på den måde, så kan man bruge det her et ekspertredskab, hvor jeg gik ind på FollowerWonk, analyserede under de mange forskellige ting, man kan analyse, analyserede Elbilalliancen og valgte at analysere their followers, så kom jeg ned til også her at kunne se, hvilket af deres followers har egentlig relativt høj vægt i sociale medier. Og så bruger jeg det som genvej til måske at finde aktører, som kunne være strategisk interessante for mig inden for det her emnefelt at række ud til. Så er der flere andre rare ting. Noget af det er godt, noget af det er unødigt. Infer gender, altså de gætter sig til, hvad er kønnet blandt dem, der følger en bestemt profil. Follower counts of their followers. Det har noget med social authority at gøre selvfølgelig igen. Account ages of Elbilalliancens followers. Hvor mange fuldstændig friske accounts på Twitter, eller hvor mange har eksisteret i 5 år og flere. Det har også lidt et aspekt at gøre af social media authority. Hvor recencies of tweets of their followers, altså hvor friske er de inden for den seneste time, eller er det 6-12 måneder siden, at de nogensinde har sagt noget nogen af deres followers. I kan godt se, at man kan nørde sig vældig meget i bund her, i forhold til at opdyrke viden omkring det. Og nu skal vi lige gøre FollowerWonk færdig, fordi der er et par ting mere, man kan gøre inde på FollowerWonk. Og en anden ting, noget af det som på mandag, når vi skal snakke social media profiles, der er det jo sådan, at når vi har en profil i sociale medier, så har vi mulighed for i den profil, jeg går lige på Twitter og viser min egen profil, så har vi mulighed for jo at skrive, hvem vi er, og også hvad vi interesserer os for. Jeg skriver i min egen Twitter-profil, at jeg mest tweeter selv og interesserer mig for journalism og social media. Og de ord, jeg har skrevet her i min bio, det er noget, som redskaber som FollowerWonk bruger her, kan I se, search bios. Så hvis der skulle være nogen i verden, der har skrevet i deres bio, i deres varedeklaration på deres egen profil på Twitter, at de interesserer sig for elbiler, så kan vi bruge FollowerWonk som søgeredskab til at få fundet aktører derude, som i deres bio på Twitter tilkendegiver, at de arbejder med, eller ejer selv, eller elsker, eller hader, eller er politisk interesseret i elbiler. Eller det kunne også være hashtag elbil. Det er der også followers, eller det er der også folk på sociale medier, der rent faktisk skriver, hvilke hashtags de er aktive omkring. Så FollowerWonk er et af de redskaber, som jeg absolut vil have på listen af rare ting at kende og bruge i den her øvelse, hvor vi virkelig borer os ned og nørder med at få fundet ud af og få kortlagt, hvad er der derude af emner, hvad er der derude af samtaler, hvad er der derude af aktører. Alright. Jeg skal lige have noget at drikke. Sådan der. Og skal lige se på jeres spørgsmål. Der er nogen, der har givet 21 stemmer til, at I ikke kunne se billedet før. Jeg håber, I fik billedet af kantinen. I hope so. Så er der en, der spørger her. Det er Nikolaj, der spørger. Virker det at tagge væsentlige personer i sine tweets? I håber om, at de begynder at følge ens profil og kan retweet ud til et større publikum. Skide godt spørgsmål. Og ja, det virker der absolut. Hvis du skal være helt hård nede i kantinen omkring slang, social media slang, så hedder det ikke at tagge dem. Det gør vi på Facebook, der tagger vi på på Twitter, der laver vi et mention. Så det vil sige, hvis vi laver et tweet, hvor vi for eksempel i vores tweet skriver snabel af Elbilalliancen, altså deres handle, som det også hedder på Twitter. Vi laver et mention eller et call out. Og det at lave et mention eller et call out på Twitter er en strategisk handling, som absolut er blandt de ting, som I skal arbejde sådan lidt strategisk med at gøre. Altså få lavet listen over, hvem er egentlig noget værd, hvem vil I faktisk gerne have serie af journalistik, hvem vil I gerne have til at hjælpe med at udbrede, at I nu er på banen her, hvem vil I gerne have til at lave det, der på Twitter hedder et followback, altså det vil sige, de ser flowet i den her ting, det er, ups, de ser på deres profil, Elbilalliancen, der er nogen, der har nævnt os, hvem er det?
så tjekker de jeres profil ud, så er den blevet bragt i stand, som vi skal se på mandag, efter kunstens regler, og så tænker de, det er sgu interessant, der er nogen her, der laver journalistik over de næste uger, follow, og så har I en relation. Og så holder de øje med jer, og ser, hvem I er. Og hvis I får det her followback, må I ikke, det er jo ikke sikkert, at man får den, men hvis I får den, så fordi at det her det er væsentligt for jer, så må I ikke bare lade det ligge ved det. Så skal I lige have en strategi for, at man også lige måske sender et tweet mere, hvor man siger goddag, eller lige siger, hvem man er, eller opfordrer dem til at se på ens blog, eller hvad. Lige snart, at man har connection, man skal ikke spamme den med det, men jeg vil sige, jeg vil mene, at når man har fået sit, når man har vundet sit followback, så er der også en mulighed lige for en handling mere, der måske kan gøre dem opmærksom på, hvad I har gang i. Måske en procesblog, eller I allerede har publiceret ting og sådan noget. Så meget væsentligt spørgsmål, og en meget væsentlig handling omkring det her, det skal vi se mere på, også i morgen. Mikkel spørger, meget væsentligt, på Twitter, når man søger, hvis man søger på elbiler, får man så også hits på elbil? Nej, det gør man ikke. Twitter er helt hardcore, bogstavelig omkring en søgning. Tidligere har den ikke været det, men i selve realtidsstrømmene, de søgeresultater man får, der får man kun nu det man har søgt på. Så der er man nødt til at søge på elbilerne eller elbil eller elbiler og så få og så få det dækket af. Og i næste session, når vi når vi går videre med kortlægning, og vi drejer den over i retning af også, at vi lidt smart så også begynder at holde øje med ting, der vil jeg prøve at demonstrere, hvordan man bare en gang for alle kan holde øje med en strøm på Twitter, som sådan set holder øje med ikke bare et søgeord, men adskillige søgeord, som man er godt dækket ind og ser alt, hvad der måtte komme. Flere spørgsmål, som I har givet stemmer, som jeg skal svare på? Nej. Er der ikke? Okay, og tak nu for al jeres serviceoplysninger til mig om, at nej, mine slides aldrig kom. Jeg skulle lige bladre ned igennem jeres liste for at se, om der er noget, jeg har overset. Og hvad med her på Twitter? Det er fint, som I kører derude. Hashtag JM4. Husk til nu, guys and girls. Hashtag JM4, DMX.dk. Nej, ikke DMX.dk. Hashtag JM4, DMX. Brug det. Det er sjovt. Vi skal sådan set til at runde den her session af. Og jeg sidder lige og overvejer, om ikke i virkeligheden. Lad mig lige se her. Giv mig lige 15 sekunder, jeg ved godt, det er dårlig stil midt i et hangout og skulle til at tænke. Giv mig lige 15 sekunder til her i min, i min rundown. Okay, der er 40 minutter. Jeg tager lige en ting til, og så 5-6 minutter mere, og så vil jeg gerne have, at I laver. I lige prøver nogle af de her ting af, indtil vi fortsætter næste runde kl. 11.15. Det jeg gerne lige vil dele med jer her, det er, at jeg vil gerne dele min mobil, for lige at vise jer et par workflow ting. Skal vi se, om vi kan få det til at funke. Sådan, et par workflow ting, som de ser ud på mobilen, hvor det godt kan tage sig lidt anderledes ud ind på skærmen, og jeg synes det er væsentligt for jer, at I også tænker nogle af de her ting. Så skulle den vist være der. Jeg synes det er væsentligt for jer, at I også opøver noget viden og rutine i og få det til at virke godt på mobilen. Sådan der. Skulle den vist være der. Så med her, hvis vi lige kigger med her på min mobil, og jeg går ind på bare basis Twitter appen. Så når I laver de her søgninger på Twitter, så er der jo selvfølgelig, som I ved, så er der selvfølgelig mulighed for, hvis jeg klikker på forstørrelsesglasset herop og lave de her søgninger på, hvad hedder det, på mobilen også, i stedet for på desktoppen. Og der er også den mulighed for, når I laver en søgning,
Kan I se her, ja, mobilen her, den ser på mine seneste søgninger. Hvis jeg bladrer lidt ned her, så kommer der arkiverede søgninger, hvor jeg for eksempel førhen har søgt på folkeskolereform eller hashtag folkeskolereform. Lige snart I over på desktoppen har lavet en søgning på Twitter, så læg mærke til, at der er en funktion, hvor der står gem. Og hvis I klikker på gem, så får I gemt jeres søgning. Og det kan nogle gange faktisk godt, hvis I arbejder i længere tid omkring et emne. Lad os nu sige, at det var elbil. Jeg ved godt, at vi snart er ved at være trætte af elbil her. Men hvis det nu er hashtag elbil eller hashtag DK Green, og I laver den her søgning på desktoppen, og hvis I klikker gem, så vil jeres Twitter-app på mobilen også huske jeres gemte søgninger. Og så opnår I pludselig den ret interessante, synes jeg, introduktion eller situation, at I på farten, på mobilen, mens I pendler, hvad ved jeg, mens I til en konference omkring elbiler, får en super hurtig genvej til at klikke på forstørrelsesglasset, og pølsefinger, klik på forstørrelsesglasset, og så gå ned i jeres arkiverede søgninger. Nu har jeg så ikke lige gemt en søgning elbil, ikke så smart, Christian, men lad os så bare som eksempel tage min søgning på folkeskolereform, eller hashtag folkeskolereform, så har jeg sådan set bare med to klik på appen, så har jeg adgang til en realtidsstrøm omkring snakken, samtalen i Danmark på Twitter omkring folkeskolereform, opdelt i enten top tweets eller i alle tweets. Så der vil jeg lige slå et slag for, at I også, kan man sige, bringer det her workflow med ud på mobilen. Og der er sådan set ikke rigtig i øjeblikket, i hvert fald hvis man har en iPhone, så er der ikke rigtig nogen apps derude, som gør det bedre i øjeblikket end, end Twitters egen Twitter-app på telefonen. Så det her med at have jeres søgninger og lave jeres søgninger, igen her, lave den her på folkeskolereformen, og så faktisk direkte på mobilen følge med her, det er en ret stærk ting at kunne, og det er med til at opbygge det, vi kalder, kan man sige, kompetencer inden for realtidsjournalistik, at I på farten, under demonstrationen eller under konferencen, lige præcis i realtid omkring jer, kan dykke ned i den strøm, der ligger, som nogle gange er interessant, andre gange ikke er interessant. Og prøv at lægge mærke til, hvis I kigger, jeg har jo ikke nogen mus her på min mobil, men hvis I kigger oppe i adressefeltet, hvor der står folkeskolereform og, som er syntaksen på Twitter, hvis man vil lede efter flere ord, det kommer jeg til at dykke ned i næste session, den der syntaks. Men der er sådan et lille filtreringssymbol mellem fjerpinden og så teksten. Hvis jeg klikker på det her lille, det er sådan et kontrolpanelsymbol, filtrering, hvis jeg klikker på det, så får jeg mulighed for, at, det som Twitter på dansk kalder justere resultater, og så direkte her søge i, for eksempel kun filtrere kun i billeder, og så får jeg en strøm her, hvor folk deler alt om folkeskolereform, men kun folk, der også har lagt billeder på. Det kan nogle gange faktisk godt være handy, eller videoer. Alt, hvad der er delt af videoer ude på Twitter omkring et bestemt emne, der kan man også nogle gange her faktisk finde ind i små universer og netværk og mennesker, som hvis man kigger på videoer, man aldrig nogensinde ellers i sin normale journalistiske research ville være fundet frem til. Men hvorom alting er, det virker på mobilen også, og det synes jeg er væsentligt lige at få vist os. Jeg tror ikke, vi kan holde til mere nu, jeg synes, at hvis I er til det, så har jeg ikke nogen decideret øvelse her, men jeg synes, det vil være god brugt tid indtil kl. 11.15, hvor vi fortsætter, udover at I lige skal have pusten. Jeg synes, det vil være god brugt tid, at I prøver på de emner, som I er på vej til at finde ind i, og få måske bragt topsy.com i spil i forhold til først at få lavet en søgning på Twitter, hvis I ikke allerede har gjort det undervejs her. Hvad er der faktisk af samtaler derude? Prøv at starte jeres kortlægningsproces omkring det. Jeg vil sige, i en gruppe, der arbejder ikke på elbiler, men på et andet emne, så vil jeg sige, nå hen til en situation, ikke i dag, men over de næste dage, hvor I i hvert fald kender 5-10 stærke hashtag-samtaler, som I bare har fået fundet frem til, og som I alle sammen kender, som I har delt i et dokument, som man måske endda også, hvis vi skal være lavpraktiske, har stående på en note på sin mobil, så man ikke glemmer dem. Så når man tweeter løbende, og begynder at tweete løbende omkring sit emne, så har man sine hashtags liggende i noteform her, og lige kan copy-paste dem over, så man heller ikke skal skrive dem hver gang. Det er sådan set workflow, som giver mening. Så prøv at begynde at kortlægge jeres emne. Prøv at lede på Twitter. Prøv at bære dem over på Topsy. Leg lidt med det. Og så ses vi igen kl. 11.15. Tak for første runde her i dag. Hej.